Første færdige forsøg her med automatisk mellemblokstyring. Der er 2 sæt signaler. Det skal forestille en enkeltsporet strækning, hvor de 2 signaler til venstre, det er en blok, og de 2 signaler til højre er næste blok. Jeg har drejet dem, så I kan se, hvordan signalerne de skal ses. Så signal nummer 1 og 3 fra venstre, de ses, når man kommer kørende fra venstre, og signalerne 2 og 4 ses fra højre. I øjeblikket er der ikke sat en togvej fra en station til en anden. Nu prøver vi at stille kontakten på stationen til den ene side. Vi stiller nu en udkørsel. Og som I kan se, så skiftede signalerne 2 og 4 til grøn. Signal nummer 2, den har en grøn lampe, for den har ikke nogen tilbagemelding fra sporet foran, for at der er frit. Mens signal nummer 4, den får besked fra signal nummer 2 om, at det står på grønt. Hvis jeg nu skifter over og stiller togvej den anden vej, jeg kan lige prøve først at se, hvad der sker, hvis nu 2 stationer kommer til at stille togvej hver sin vej. Så går alle signaler på rødt. Nu bliver stationsforstanderne enige igen om, hvilken retning der skal køres, så den ene skifter. Og så har vi grønt til den anden vej. Hvis nu vi har et tog, der kommer kørende, så kan vi se, at toget det nu er kommet ind i blokken til højre, og signalet er på rødt, hvorefter at blokken til venstre bagved, den skifter fra kør igennem til kør. Og igen, toget kommer ud, og signalerne skifter igen. Vi prøver lige den modsatte vej. Og det samme sker her. Nu prøver vi at se, hvad der sker, hvis vi lader toget være på et andet sted i blokken. Der har vi ikke noget tilbagemelding, så der sker ikke noget nu. Lad os se her. Der skal vi have lidt tilbagemelding over fra stationsblokken. Hvis nu vi antager, at en station ikke har et signal, så kan vi, hvis der er en signalfejl, eller stationen ikke har noget signal, så vil det sidste signal før stå og blinke stop og ryk frem. Og her har jeg så en lille bug, kan jeg se, fordi så skulle det grønne signal over til signal nummer 4 jo skifte til en enkelt grøn. Det må fikses. Men altså, hvis der ikke er noget udstyr på den station, man kører hen imod, så skifter den til stop og ryk frem, i stedet for at give et grønt signal.